du set, om der er kommet post? Nej, jeg har også læst. Siden hvornår er du begyndt at læse Perfekte Kvinder? Det er fordi vi er hjemme i skolen. Okay. Ja, nu er jeg storesøster derhjemme. Og hvor er lillesøster dumme? Hej søster. Hej. Er der kommet post til mig? Nej, eller det ved jeg ikke. Jeg har bare siddet og læst hele dagen. Så hvornår er du begyndt at læse leksikon? Det er fordi, vi har emneuge på skolen. Okay så. Hvor er store søsken dog nemme? Hvor er småsøster dog dumme? Dumme. Så. Kom noget post? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har bare siddet og læst. Mm-hmm. Siden hvornår har du begyndt at læse Vækst Danmark, var? Det er bare emneuge i skolen. Ja, helt sikkert. Okay. Ja. Haha, hvor er storebrødre dog nemme. Haha, hvor er småbrødre dog dumme. Er der andet end mig, der vil have frokost?